Forestil dig engang, at vores regering behandlede vores offentlige infrastruktur, for eksempel vores gader og offentlige bygninger, på samme måde som den behandler vores digitale infrastruktur. Vores folketingsmedlemmer ville arbejde i et lejet hus, hvor de ikke kunne få lov til at stemme for en strammere miljøpolitik, fordi ejeren, et multinationalt selskab, ikke ville tillade den slags afstemninger i sine bygninger. Ejeren vil heller ikke tillade en tiltrængt opgradering til mere end 500 sædepladser. Det betyder, at nogle af folketingsmedlemmerne er nødt til at stå ude på gaden. Og et par gader væk er en helt ny idrætshal allerede ved at blive revet ned igen, kun 6 måneder efter den blev bygget. Den bliver erstattet med en nøjagtig kopi til høje omkostninger. Og den eneste forskel, den nye bygherre tilbyder gadebold som en ekstra fordel. Samtidig, gennem en skjult bagdør i rådhuset, bliver dokumenter, der indeholder sensitive informationer om borgerne, lige fra kontooplysninger til sundhedsdata, stjålet. Men ingen har lov til at gøre noget ved det, for at søge efter bagdøre og låse dem, ville være et brud på den underskrevne brugeraftale. Og hvor absurd det end lyder, når det gælder vores digitale infrastruktur, som de programmer og computersystemer, vores regeringer bruger hver dag, så er denne sammenligning ret nøjagtig. For det meste køber vores administrationer nemlig proprietær software. Det betyder, at mange penge går til licenser, der har en udløbsdato, og som begrænser vores rettigheder. Vi får ikke lov til at bruge vores infrastruktur på en fornuftig måde. Og fordi kildekoden for proprietær software som regel er en forretningshemmelighed, er det at finde sikkerhedshuller eller bevidst installerede bagdøre ekstremt vanskeligt og desuden ulovligt. Men vores offentlige administrationer kan forbedre sig. Hvis al offentlig software blev fri og open source, kunne vi bruge og dele vores infrastruktur til hvad som helst, så længe vi ville. Vi kunne opgradere den, reparere den og remodellere den på alle mulige måder efter vores behov. Og fordi den åbne kildekode i fri software betyder, at byggetegningerne er frit læsbare for alle, bliver det meget lettere at finde og lukke sikkerhedshuller. Og hvis noget særligt praktisk og stabilt blev skabt digitalt, så vil du ikke bare kunne genbruge byggetegningerne over hele dit land. Men selve tingene vil kunne sættes i værk hvor som helst. Endda internationalt. Et godt eksempel på dette er Fix My Street, der blev udviklet i Storbritannien som en fri software-app til at rapportere, se og diskutere lokale problemer som vejhuller. Den bliver nu brugt over hele verden. Alle har fordele af det, fordi nye funktioner og forbedringer bliver delt af alle. Hvis al vores software blev udviklet på den her måde, kunne vi holde op med at slås med begrænsende licenser, og i stedet begynde at tænke på, hvor og hvordan software kunne hjælpe os. Vi kunne koncentrere os om at skabe et bedre samfund for alle. Så hvis du synes, at morgendagens infrastruktur burde være i vores egne hænder, så hjælp os nu ved at dele denne video og besøg vores hjemmeside publiccode.eu. Det er tid til at stille vores krav. Public money. Public code.